Jørgensen. Ja, ung sportsdirektør sagde, at du var et lovende talent, havde også DM-trikoten på, U23 Danmarks mester, med alvorligt styrt i Røde Kro i forbindelse med Postkoppen. Det gjorde, at du måtte slutte din cykelkarriere alt for tidligt. Ja, det var nu ikke det. Det var kæben og hagen og 10 tænder. Men det, der stoppede mig, det var Olympia Tour 2011, hvor jeg styrtede og brækkede 3 mm brudspær i knæskallen og blev opereret. Og for meget arvæv, og det gjorde, at jeg havde hele tiden problemer med det. Så jeg valgte at stoppe, men jeg var nødt til at blive på holdet, og nu er jeg sportsdirektør. Var det det første, du sagde? Nu slutter jeg min karriere, nu skal jeg være sportsdirektør, uanset om jeg blot er 23 år. Overhovedet ikke. Jeg startede ud med at hjælpe holdet stille og roligt, så blev jeg tilbudt om at blive assisterende sportsdirektør, og det gjorde jeg midt 2012. Og så blev jeg fast assisterende i 2013, og så nu står jeg her. Du står her nu, men du har fortalt mig om bagved, at du har store ambitioner, visioner om at komme op og blive sportsdirektør op på nogle af de helt store mandskaber. Ja, men det er et drømmejob det her. Det er det fedeste. Jeg elsker det virkelig, og jeg brænder virkelig for det. Jeg skal ned og tage et sportsdirektørkursus nede i Schweiz, UCI, der afholder det. Det er et dyrt kursus, men man skal have det for at komme ind på et pro-kontinentalt hold, og jeg tror, at med den erfaring jeg får, og jeg læser også sport og management på UCN i Aalborg, og med det, der tror jeg på et eller andet tidspunkt kan hjælpe mig videre. Vi skal til at præsentere dit team om et kort øjeblik. Hvad er det for et hold? Hvad er det for forventninger, du har til indeværende sæson? Jamen, jeg har store forventninger. I forhold til sidste år, så kom vi desværre ikke med til Potsdamer rundt, og i år der skal vi med. Altså, vi vil gøre alt, hvad vi kan for at komme med, og vi har optimeret holdet med stærkere rytter. Så man kan sige, hovedmålet det er Potsdamer rundt. Udover det, så er der jo nogle delmål, vi skal opnå for at komme med til Danmark rundt. Og det er primært de danske UCI-løb, det er postkopsene, det er hvad det hedder, DM, U23 DM, og så udlandsløb. Og jeg har fået skaffet Frankfurt U23 den 1. maj, og så har jeg fået skaffet Harland og Ringerike i Norge den 10. og 11. maj, og så har jeg fået skaffet Slovakiet rundt indtil videre. Så det ser lovende ud indtil videre, og jeg tror, vi har holdet og mandskabet til at komme med til Danmark rundt i år. Tak skal du have, Ricky. Som første mand får du jo lov til at stå heroppe på scenen i rigtig, rigtig lang tid og vente. Vi iler med præsentationen. Vi skal i gang. Vi skal hilse på Christian Nyvang Lund.